Nogen tror, at vandrende klitter, det er noget, vi har i Nordjylland. Men vi har dem altså også her i Vestjylland. I dag vil jeg tage ud til en af dem. Og så skal vi også snakke lidt om fototeknik for begyndere. Hej og velkommen til. Som sagt, så skal vi ud og se på vandrende klitter i dag. Mange tror, at vi har kun én vandrende klit i Danmark. Nemlig Råbjerg Mile op i Nordjylland. Men det er slet ikke tilfældet. Her i Vestjylland har vi en masse små vandrende klitter. Og det er en af dem, som jeg vil ud og kigge lidt på i dag. Den ligger ude i et område, som hedder Kronheden. Som er et rigtig spændende område. Der er både hede landskab og der er noget plantage og noget. Så nu starter jeg ude ved den her klit, og så tænker jeg, at jeg skal rundt og se, om jeg kan finde noget spændende i området. Og samtidig så tænkte jeg, at vi skulle snakke lidt om kameraindstillinger. Helt præcis om blænde og lukke og ISO. Der er rigtig mange, som får et spejlreflekskamera, som ikke helt lige ved, hvordan man skal bruge de her ting, og derfor vælger jeg at bruge de programmer, der ligger i kameraet i stedet for. Jeg vil gerne prøve at give jer en idé om, hvordan man bruger de her ting, og det var jo passende at snakke om i dag, når nu jeg skal ud og fotografere. Så jeg håber, at I vil tage med mig på min tur, og så skal vi ellers bare hygge og få en god dag ud af det. Så er det lige før, jeg er klar til at tage afsted. Men først skal vi lige have en kop kaffe. Her er den så, Klitsø, Milen. Det er ikke den største, vi har i Danmark, men det er faktisk meget spændende herude. Så lad os komme op og kigge på den. Som I måske kan fornemme på nogle af optagelserne, så er den ikke så stor som for eksempel den i Nordjylland. Det skyldes langt hen ad vejen, at den er kommet ind over et hedeområde nu, og lyng og så videre simpelthen er begyndt at gro på den, så den har svært ved at vandre. Så selve fronten, som jeg sidder på her, den er ikke vanvittigt stor længere. Indgæld så strækker den sig flere kilometer bagud. Det meste af det er bare efterhånden begroet med lyng og grantræer. Den første ting, man skal være bekendt med, når man selv indstiller sit kamera, det er noget, der hedder ISO. ISO, ISO, stammer helt tilbage fra dengang, at man brugte film. Og det er et udtryk for følsomheden, lysfølsomheden. I gamle dage var det, jo højere tallet, jo mere lysfølsom var filmen. Nu om dagen der er det et udtryk for, hvor følsom at lyssensoren er. Som I måske kan se her, så kører jeg lige nu med en ISO på 200. Det er forholdsvis højt, når man
tager udendørs billeder, men det er noget overskyet af. Så det var nødvendigt for at få en ordentlig blændetid, fordi det blæser også lidt, og hvis ikke grenene skal være fuldstændig uskarpe, så er jeg nødt til at have en lille smule lysfølsomhed på. ISO'en den indstiller man lidt forskelligt, afhængig af hvad det er for kamera. Jeg har en Nikon, og der sidder en lille knap på siden af den, som jeg kan trykke på, når jeg vil ændre på den. Det er der på de fleste kameraer, og ellers skal man ind i menuindstillingen for at ændre det. Man skal være opmærksom på, at mange kameraer de begynder at lave meget støj på billederne, hvis man kommer for højt op. Det her kamera kan jeg gå op til omkring 2000 ISO, inden der begynder at komme støj på. Men ret meget højere, så bliver det noget juks. Der er nogle kameraer, der kan gå betydeligt længere op, uden at lave støj. Men det her det er et forholdsvis billigt Nikon-kamera. Det næste, vi skal snakke om, det er blænden. Blænden er noget, der sidder inde i linsen og kan lave hullet i linsen større og mindre. På den måde så kan kameraet styre, hvor meget lys, der kommer ind i kameraet. Man kan selv styre sin linse. Det gør man ved at indstille sit kamera på A, for aperture, som er det engelske udtryk. Når man kører i blændemode, så styrer man selv blænden, og kameraet bestemmer så lukketiden. Man bestemmer selvfølgelig stadigvæk selv ISO'en. ISO'en er altid manuel. Det er som regel den, jeg bruger. Og der er nogle ting med blænden. Blænden går på de fleste linser fra 1,4 til 1,8 for de helt dyre linser. Snakker vi sådan lidt hobbylinser, så snakker vi måske 4,5 og så op til omkring 22 eller 30. Tallet det er faktisk en brøk, altså det er 1 over 10 for eksempel, så betyder det, at det er en tiendedel tom hul, der er i linsen. Man skal være opmærksom på, at desto større hul man laver, altså desto mindre f-stop, som det også hedder, der er mange sjove udtryk her, desto mere sløret baggrund får man. Vil man gerne have det, der hedder dybde fornemmelse, altså hvor baggrunden er lidt sløret, jamen så skal man have et lavere f-stop. Så skal man måske ned på f4 eller f5, afhængig af hvordan billedet tages. Vil man gerne have alt er i fokus, jamen så skal man måske op på f22. Og så er det kameras opgave, når man er i aperture mode, er at korrigere ved at ændre på lukkehastigheden. Lige nu er jeg ved at tage et billede af et lille ensomt træ. Jeg ved ikke, om I kan se det på skærmen. Og jeg har sat mit kamera. I ser hernede, den står på A. Det vil sige, at at lige nu er det mig, der bestemmer hullet i linsen. Blænden. Den gælder så for kameraet lov til at bestemme, hvor hurtigt den skal tage billedet. Og hvis I kigger på skærmen her, så er ikke det til at se, men så har jeg lige nu en blænde, der hedder F10. Det giver mig forholdsvis skarpt billede hele vejen igennem. Og det vil man gerne som regel, når man tager landskabsbilleder. Ja, jeg er lige taget tilbage til bilen. Det var blevet frokost. Så skal man have det stille, så. Dagens menu, en sandwich fra Bondekonens Bagværk. En fantastisk lille vejbod, der ligger uden for en by, der hedder He. En lille by, der ligger herude. Hun laver noget fantastisk brød. Så der er jeg samtidig lige forbi og hente en sandwich eller et eller andet, hvis jeg har behov for en madpakke. Så nu vil jeg nyde naturen, sidde lige så stille og roligt og slappe af, og nyde min mad. Og så kan vi jo gå videre bagefter. Jeg har flyttet mig lidt, cirka en kilometer længere sydpå.
Det vil så sige en køretur på en 10-12 km på nærmest grusvej. Men det er sådan en helt anden snak. Rigtig meget af skovområdet herude er plantageområdet, som bliver beplantet og fældet. Der er ikke ret meget af det, der får lov til at gro vildt herude. Men jeg kender et lille sted hernede. Der er et forsamlingshus herinde midt i skoven. Og området her omkring er næsten vildt. Og man kan være heldig at finde nogle spændende motiver herinde. Så jeg tænkte, jeg ville lige gå en tur rundt herinde og se, om jeg kunne finde noget spændende i dag. Det sidste, vi skal snakke om i dag også, det er lukketid. Jeg har nævnt det et par gange, uden sådan at forklare, hvad det var. Men lukketiden er den tid, hvor sensoren i kameraet bliver udsat for lys. Det vil sige, at desto længere tid, at sensoren desto længere tid, at sensoren får lys, desto lysere bliver billedet også. Det betyder også, at hvis for eksempel at man har en lang belysning med en lang åbningstid, jamen for at billedet ikke skal blive overbelyst, så er man så nødt til at skrue ned for sin ISO eller sin blænde. Jeg kalder det lidt en treenighed, fordi at de tre ISO, lukketid og blænde er meget afhængige af hinanden. Og alting kommer selvfølgelig an på, hvad er det, man vil med billedet. Vil man gerne have noget dybde på, hvor baggrunden er sløret, eller vil man gerne have, at det hele står skarpt? Hvad er det for noget lys, man tager billeder i? Og så videre, og så videre. Kameraet har en indstilling, der hedder S. Det står for shutter. Som er lukketiden. Hvis man vælger den indstilling, så bestemmer man selv lukketiden, og så bestemmer kameraet blænden. Jeg bruger den ikke ret tit. Jeg bruger den, hvis man gerne vil optage video. For der er det sådan rimelig vigtigt, hvis man vil have den naturlige motion blur, hedder det på engelsk. Hvad hedder det på dansk? Jeg ved ikke, om det har et navn. Nu sidder jeg og skriger af mig, men det er også fint nok, I kan skrive det ned i kommentaren. Men hvis billederne bliver optaget med for hurtig en lukketid, så ser man ikke den her bevægelsessløring, som man ellers vil se. Og det bliver unaturligt, når man kigger på det. Så derfor er der nogle regler for, når man optager video. Eller regler. Der er nogle guidelinjer for, hvordan man skal gøre. Tager jeg bare almindelige billeder, så piller jeg ikke ved min åbningstid, medmindre jeg tager billeder i manual mode. Det kunne fx være, hvis jeg tager natbilleder eller aftenbilleder. Det kan man ikke så godt til selv at finde ud af. Så der kører jeg mange gange manual mode, og så prøver jeg mig lidt frem, hvornår jeg synes, at det bliver en rigtig eksponering. Men nu vil jeg lige læse lidt rundt her og se, om jeg kan finde noget spændende. Jeg har skiftet over til en let oppakning. Jeg har bare mit kamera med håndholdt. Og så ser vi lige, hvad jeg kan finde. Så ingen stativ. Ingen ekstra linser. Kun min 18-200 mm. Og så et par batterier. Så nu må vi se, hvad vi finder. Om vi finder noget. Det ser vældig spændende ud her. Jeg ved om lige den del her har jeg ikke været inde i før. Så det bliver spændende. We'll be right back.
Ja, det var det. En tur på heden. Jeg er spændt på at komme hjem og se, hvad jeg har fået taget af billeder. I har jo nok allerede set dem i videoen jo. I hvert fald, hvis der var noget, der var værd at vise frem. Og hvad har vi ellers snakket om i dag? Vi har snakket om træenheden. Nu skal vi lige resumere op. Jamen, så består den jo af ISO, som er kameras lysfølsomhed. Altså, hvor meget lys, der skal til for at lyse sensoren op. Der kører man mange gange med, når for eksempel til udendørs, jamen så ligger man som regel mellem 50 og 400 eller sådan noget. Skal man fotografere indendørs, jamen så er man måske op på 800. Så snakkede vi om blænde. Altså hvor stor er det hul, linsen laver til lyset. Jo større tal, jo større f-step. Jo mindre hul, fordi at det er en brøk. Men jo mindre hul, jo mere skarp bliver baggrunden også. Så har vi åbningstiden. Det giver næsten sig selv. Det er den tid, som linsen, eller som sensoren, den bliver belyst på. Og ja. Jo mere lys der er, kan komme ind, hvis du har kortere åbningstid eller behov for. Så, og det kan også lige sådan, jo højere ISO man har, desto mindre behov er der også for belysning. Jo. Så de, alle de her ting, de følges ad. Og på sit kamera, jamen, der har man jo forskellige indstillinger. Udover alle de der programindstillinger, som man kan bruge. Men der er indstillingen af. Som bestemmer din blænde. Så bestemmer du manuelt din blænde, og selvfølgelig din ISO. Din ISO bestemmer du altid manuelt. Og så finder kameraet selv ud af åbningstiden. Du kan også vælge indstillingen S. Så er det åbningstiden, at du bestemmer, og så vælger kameraet din blænde. Du kan også vælge at gå i indstilling M, som manuel. Så bestemmer du begge dele. Men jeg håber, at du har syntes, at det var sjovt at tage med mig på tur i dag. Jeg har kun tilbage at sige tak, fordi du så med. Og husk, at du kan altid give mig en thumbs up og en abonner, hvis du gerne vil se, hvad jeg ellers laver. Hej!